Jeppe, skolen begynder nu. Der er 2 minutter. Osman, jeg ser ligesom fjernsyn. Du kigger altså bare en væg. Osman, nu begynder mit yndlingsafsnit. Kan du ikke bare holde mund? Du kigger ind i en væg. Osman. Vi ses, Jeppe. Osman, jeg hader dig. Osman og Jeppe. Hej Jeppe, blev dit gode afsnit for Star Wars slags godt? Ja, og jeg hedder ikke Jeppe, jeg hedder Anakin. Jeg tror, at du er da ikke Jeppe. Jo, Osman, jeg klæder mig ligesom ud som Anakin Skywalker, ikke? Undskyld, min ven. Undskyld. Ja, nu mangler du bare at give mig pengene af kagen og slikket. Ja, det får du måske. Jeg har ikke noget. Du skylder mig det, Osman. Du skylder mig det. Jeppe, er du sød at tage dit legetøj væk? Det er ikke legetøj, det er en robot. Star Wars. En helt rigtig en. Så dyt. Ja, men du skal stadigvæk pakke dig ned i din skoletaske. Ellers får du det ikke mere. Ja, det er altså rigtigt. Kan du huske, det skete ved mig engang? Og hvad så, Osman? Nu vil jeg dræbe min lærer. Nu sætter du dig ned på din plads. Aldrig! Ellers skal jeg sige, holder op. Aldrig igen! Nå, det er rigtigt. Han stopper ikke, før han får sådan en vilje. Nå, men det får jeg ham til. Aldrig! Med mit nye lysvær, der er grønt. Jeppe, jeg troede altså, Anakin havde blå lysvær. Har du aldrig set Star Wars før, Osman? Nu vil jeg dræbe min psykopat-skolelærer med det grønne lysvær. Nu sætter du dig ned på din plads. Nej. Jeppe, timen er slut. Jubi, jeg skal ud og dræbe nogle mennesker. Jeg kommer med, Jeppe, må jeg det? Ja. Så er frikvarteret slut. Hov, hvor er Osman, Jeppe? Det ved jeg ikke. Jeg tror, han skulle hjem efter sit nye legetøj der i Star Wars. Jamen, kunne han ikke skynde sig lidt mere? Nej, fordi han skulle bygge den. Ud af Lego, tror jeg nok. Men jeg gider ikke mere, så når han kommer, så er det bare ærgerligt. Han kommer bare for sent. Ja, det er jo sidste time. Vi har kun 2 timer. Hvad? 2 timer? Skynd dig, Osman. Skynd dig. Nå, undskyld, jeg kommer for sent. Osman, du ved godt, du skal skrive, ikke? Jo, undskyld. Er du sød at sætte dig hen på din plads? Ja, frøken. Det skal jeg nok. Krasser, Osman. Hvor er din robot? Den viser, at der er frikvarteret. Hvorfor har du ikke din Star Wars-dragt her? Og lysvær af din robot? Det gav jeg altså til en dreng fra 0. Osman. Han havde mere brug for det end mig. Har du aldrig hørt om sådan noget? Giv noget der. Jo, det har jeg da. Ja, det er meget godt, Jeppe. Sæt dig nu hen på din plads, Osman. Ja, frøken. Nu deler jeg nogle prøver ud, og så skal jeg lave dem. Og vi har matematik. Altså, jeg hader matematik. Jeg elsker matematik. Godt, det er ikke noget. Jeg kommer helt for sent til det. Ja. Tak, Osman. Her, Osman. Tak, frøken. Her, Jeppe. Giver ikke. Jeg hader matematik. Ja, vi er fri. Jeg skal se den for Osman. Robot for Star Wars. Ja, Jeppe, det skal vi. Men jeg vil godt lave den færdig. Nej, du vil, Osman. Okay, jeg laver den ikke færdig. Ja, I er fri fra skole. Bagefter frikvarteret. Vi ses i morgen.
Var den flot, Osman. Tak, Jeppe. Men hvorfor har du ikke taget din med? Gad ikke. Ej, nu har jeg lige brugt alle mine lommepenge, og nogle lommepenge, vi ikke har, som jeg stjålet her. Alt det, og så gør det bare det. Fald ned, Osman. Fald ned, jeg skal nok give dig pengene. Nu går du. Jette, jeg vil godt sige nogle ting til dig. Hvad er det, Osman? Du tror hele tiden, du er klog og sej og alt det der. Men det er du overhovedet ikke. Og nu er du ikke min ven mere. Gå med dig. Osman. Og så er det, jeg kunne blive sur igen. Det er anden gang i mit liv. Ja, Osman. Bare fald ned og bare gå. Ja, vi ses i morgen. Ja, måske, Osman. Ja, farvel. Farvel, Jeppe. Hvad er der galt med ham? Hvad er der galt med ham? Roger. Nej, nu skal du ikke begynde igen. Roger. Jeg holder op.